Vi skal lave en channels. Vi har lavet en, men det var kriminelle, og det gik meget galt. Og det gør vi ikke igen, fordi at der var nogen, der brækkede, så vi siger ikke det. Nej. Ja. Det er sjovt. Men min ske er fedt. Men den har vi så ikke sat på Facebook, for den gik lidt galt. Ja, de andre kommer måske til at sætte på face, så I skal bare gå ind og søge på Cecilie Søhøjen Lehmann eller Jule Lehmann. Cecilie er nok ikke til at søge på. Nej, jeg vil også sætte på min. Jeg er rolig i to. Jeg har haft lige svært ved det. Okay, lidt mærkeligt, vi står og skændes på det. Ja. Okay. Det her, det er Julie. Det ved Det er Julie, og det er Cecilie. Det ved I alle sammen. Og jeg er Freja. Jeg er 13 år gammel. Hun er 13 år gammel. Og hvor gammel er du? Okay, 10. Hvornår har jeg fødselsdag? Jeg er 13. Jeg er 10. Hun er 10. Nej, jeg er 9. Er du 9? Okay. Vi skal lave en flormelis channels. Channels. Ej, kan vi ikke lave den med? Nej, vi laver flormelis. Og det ser ikke rigtig ud til, at vi bliver helt enige. Vi er enige nu. Flormelis. Det smager dejligt. Men ikke for meget af det. Hvad mener du? Nu hvor vi har prøvet at smage Passer vi på? stødt kanel, så skal vi aldrig prøve det igen. Det er pænt klamt, så vi går bare i gang. Skal jeg hælde op til dig, eller? Jeg vil gerne selv. Ja, det. Du skal sidde herfra, ellers kan du ikke se mig. Jeg taber mine bukser. Okay, jeg tror ikke, det bliver så slemt som før. Vi starter bare nu. 1. Ej, vent lidt. Ja, du må Freja lige være med, mand. Og det er flormelis. Flormelis. Er du klar? Jeg får et bjerg, mand. Ikke nu, jeg vil godt lige være med på videoen. 1, 2, 3. Det var dreng. Wow. Den første glasur. Der er en minusund. Kom væk. Okay, tak på. Vi skal have følget, mand. Okay. Tak fordi I så med. Nu vil det være varmt. Vi håber virkelig, I abonnerer på vores kanal. Og subscribers. Ja, det er fint. Jeg tror, de har set flormelisen. I søger bare på Julie. Ja, nej, ikke hold lige. Jule Lehmann. Jeg vil gerne brække, mand. Nej, det skal jeg ikke gøre. Nej. Hun kan tydeligvis ikke lide det. Nede i vores præsentation af den her video, der står mig og Cecilies Instagram. Og den kan I bare gå ind og søge på. Og så bare følg os. Og vi følger altid vores fans tilbage. Og ja, det er det Nogle af jer skal. Ja. Og det er vores første video, det her. Og der kommer flere. Og forresten, vi hader Anna Jule. Fuck hende. Ses!